skal lige teste, om det kører. Yeah. Og det er Messi. Nej. Hvad så? Nu har jeg ham igen på en video. Vi skal lige have den der. Og Er det første gang, vi har ham? Hey, det er ikke første gang. Bæren på silt. Jamen, den kommer ikke op. Ej, da han kom op på min. Er det ikke rigtigt? Hey, hvorfor er der ikke nogen like? Kom med like. Kom, mange like. Okay, i dag skal vi lave det der fodboldmæssige strømper. Halløj så. Ja, man kan ikke se det der. Bum, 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 bum. Se, det er ligesom, at vi laver nogle bobler, og så har vi nogle sukker, der kan spille med bobler, ligesom fodbold. Men så har vi en challenge, at man skal ikke lade boblerne falde ned, eller gå i stykker. Ja. Så tæpper man et point. Men hvis man er god, så lægger vi en tid på min iPad, og så lægger vi 1 minut. Hvis man kunne gøre det i 1 minut godt, så er det et point. Men hvis man kunne ikke, så er det et halvt point. Ja. Okay, jeg har mit iPad klar. Bum. Og så skal vi lave sten, saks, papir. Hvem skal starte? Sten, saks, papir. Jeg skal starte. Det er åbenbart mig, der skal starte. Du trykker bare her for at starte 1 minut. Ja. Okay. Gør vi lige sådan Se, her. den der. Det er bare et fodbold. Og så bum, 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 bum. Og så lægger jeg lige lidt af det der. Så bum. Okay. Nu tror jeg, I kan se det. Ja, helt sikkert. Og så kan I se, at nu har jeg lægget noget ind i den der fodbold. Og det er nogle bobler, så vi kan bruge det der, og så lægger vi bare den ind i fodbold, og så kommer der bobler ud af det der. Så det er det, challenge handler om. Okay. Nu begynder jeg. Kom, er du klar? Emil? Ja. iPad. Gå over til iPad'en. Ja. Den der. Ej, jeg Okay, nu er det min tur. Så Yes, der. Okay. okay. Sådan der. Han fik et halvt point, og det fik jeg også. Okay. Nej, den bomber det lige. Så stop. Og så start. Nej! Nu fik jeg et helt point. Ja. Okay. Okay. Kom nu, Mia. Så løft den oppe. Ej, den bombe. Vi prøver igen. Oh. Ja. Nej, vente. Den skal slutte. Så bum, bum. Ja. Ej, godt. Den er stadigvæk. Okay. Okay, Nu. du glemte at tænde for den der. Godt. Dit. Godt. Men du, den er klar. Ej. Nej, det den stykker igen. Ja. Ej, det kommer også til at tage lang tid. Det kommer fandme til at tage lang tid. Okay. Ej, et halvt point. Det er et helt point. Igen fik han et helt. Så jeg tager lige den der. Den er klar. Okay. Ej, helt ærligt. Du skal lige forfra. Så gør jeg lige sådan der. Okay. Ej, et halvt point. Ja. Nu fik jeg et helt og en halv. Nu er det så er Mia. Ja. Tænder bare lige her. Jeg skal nok lige lave det der. Nu er det så Mia.
min til Amia. Ej, den er alt for stor. Den kommer ned. Amia! Er den der? Nej, et halvt point. Han fik et helt halvt point. Mig. Det er til mig. Lægger du lidt tid på? Ja. 3, 2. Og jeg laver lige en skidesmand. Ej, helt ærligt. Tabte igen. Et halvt point. Amia. Ja. Ej, vent det. Godt. Ej. En halv point. Kom mig. Okay. Jeg laver lige nogle skills af masser skills. Sådan der. Ej, du har glemt at sætte tiden i gang, mand. Ja, det er frækt. Ej, jeg skal lige starte her fra. Tiden var ikke gået i gang. Okay, 3, 2, 1 nu. Nej, ikke springe. Den sprang. Et halvt point. Ja, et halvt point. Nu fik jeg 2 hele, og jeg er gået. Men jeg har stadigvæk noget til jer til sidst. Jeg skulle også gøre det med Amir. Han skulle hjem. Vi skulle bare lege til klokken 4. Og vi kunne ikke komme tidligere fra skolen. Vores lærer var ikke syg. Hun skulle være syg. Okay. Nu skal jeg selv lave det. Fordi det er, at jeg har strømperne på. Jeg har strømper her. Jeg skal prøve at lave 1, 2, 3, 4. Og så kan jeg også bare lave det der med hånden. Okay. Se. Dit. Hvor er den? Ej, så skal jeg bare lave en anden. Prøv. 1, 2, 3. 4. Jeg kunne godt klare det. Men hvis I vil se, så kan jeg godt lige lave sådan der. I kan godt se mine fødder. Godt. Og mine hænder. Ja. Okay, jeg laver sådan der. 1, 2, 3, 4. Ej, jeg får bare ikke se det. Sådan der. Okay. Og den er der stadigvæk. Hvorfor er der? Kan jeg godt holde? Se. Boblen var der stadigvæk. Så jeg kan godt arbejde videre med den. Se. 1, 2. Ej. Den driller ved mig. Ej. Okay, jeg kan godt se mig. 1, 2, 3, 4. Og så bum. Og så bum. Og så bum. Bum. Det stod 3,5 til Amir, og det stod 2,5 til mig. Så vi ses næste video.